Nytårsaften så står vi igen med bobler i glasset og gør klar til at lægge 2023 bag ved os. Det er naturligvis en anledning til at gøre status og se frem på det 2024, der ligger lige for vores fødder. 2023 har været et år, der har budt på fremskridt og udvikling for Danmark og for Norddjurs Kommune. Der er godt gang i erhvervslivet generelt, ikke mindst her på Djursland. Virksomhederne de buldrer derudad. Turistbranchen den har fremgang her hos os. Der er det både de store og det er de små, der har travlt. Der er gang i hjulene, og der er behov for hænder. Ja, faktisk har det været den største udfordring her i 2023 for vores virksomheder. Det har netop været det at skaffe hænder nok. Det er en udfordring på tværs af alle brancher, både de private og de offentlige. Men det er positivt, når det går godt for vores virksomheder, for så smitter det af på alle andre. Både på kommunen, på foreningslivet og på kulturlivet. Så vi skal være glade for, at det går godt, og den udvikling den ser heldigvis ud til at fortsætte ind i 2024. Vi har oplevet vækst, vi har oplevet udvikling, og vi har oplevet fremgang på flere fronter. Men samtidig så var 2023 også året, hvor vores fællesskab det blev testet af uforudsete og nogle gange ganske voldsomme begivenheder. Sidst på året oplevede vi en tragisk ulykke i Grenaa. En konflikt mellem to af vores børn gik desværre helt galt og endte med, at en ung dreng mistede livet, og en anden ung dreng sidder varetægtsfængslet. 2 familier og et helt lokalsamfund blev pludselig ramt af en frygtelig ulykke. I den forbindelse har det været rørende at se, hvordan alle er rykket tættere sammen i en tid, hvor der var brug for det. Det har især gjort indtryk, hvordan vores unge har samlet sig for at mødes i sorgen og i hyldesten af en kammerat. Det vidner på alle måder om et stærkt ungdomsmiljø. Og det var desuden bevægende at se, hvordan initiativer fra både kirke og private fik hele byen og hele området til at rykke sammen. Og jeg vil gerne benytte den her lejlighed til at takke for alle de initiativer, der er kommet fra gode folk, fra kirken og fra organisationer. Selvom baggrunden den på alle måder var tragisk, så har det været meget, meget flot at opleve. En begivenhed som den her, det giver anledning til at gøre sig nogle tanker om vores ungdomsmiljø og vores lokalsamfund generelt. Men samtidig så må en tragisk begivenhed heller ikke definere et helt ungdomsmiljø. Er der udfordringer, så skal vi gøre noget ved dem, men vi må heller ikke blive bange for vores egen skygge. Vi skal agere på fakta, og vi skal agere på viden, ikke på rygter og myter. Vi skal tage problemerne seriøst, men vi skal heller ikke gøre dem større, end de er. Vi skal hverken male glansbilleder eller skabe skrækscenarier. Derfor så er vi i tæt samarbejde med politiet. Det fortsætter vi med at være. Og jeg er hele tiden i tæt dialog med de ansatte i kommunen, som arbejder med de unge. Og så skal vi først og fremmest tale med vores unge. Det er dem, der er eksperter på ungemiljøet. Det er dem, der kan give os det helt afgørende input til at arbejde med de unge. Vi har en god og vi har en tæt dialog med vores børn og vores unge, og det fortsætter vi med i 2024. Norddjurs Kommune er en god og tryg kommune at vokse op i, og det skal det fortsætte med at være i årene, der kommer. Der har også været udfordringer på andre områder, men det er jo udfordringer, og når modvinden den er allerstærkest, at man skal vise sin styrke, og at man skal vise, at man står sammen. Modvind, det var der, da Region Midtjylland skulle lægge sit budget for 2024. Nødvendige besparelser, det betød desværre, at et flertal i Region Midtjylland besluttede at nedlægge akutlægebilen på Djursland og beskære åbningstiden på akutklinikken her i Grenaa. Det er en beslutning, som jeg stadigvæk har meget, meget svært ved at forstå og acceptere, og den har også affødt vrede både blandt borgere og politikere. I den forbindelse, der var det fantastisk at se, at folk stod sammen og klart markerede utilfredsheden. Blandt andet gennem medier, gennem høringssvar, gennem borgermøder og meget andet. Og derudover så blev der arbejdet hårdt på de indre linjer for at gøre den her meget forkerte beslutning om. Det lykkedes desværre ikke, i første omgang i hvert fald. Slaget det er måske tabt, men vi kæmper fortsat krigen for, at Djursland skal have et værdigt sundhedstilbud som alle andre. Alt andet er uacceptabelt, og jeg har i hvert fald ikke givet op, og jeg kæmper videre.
Og at det kan lade sig gøre at kæmpe, det så vi sidst på året, hvor et af Skovskolens tilbud stod for pausering. Der blev mobiliseret, der blev lobbyet, der blev arbejdet heftigt på de indre linjer, og jeg er meget, meget glad for, at den tætte dialog og det tillidsfulde samarbejde, som vi har med Københavns Universitet, rent faktisk betød, at beslutningen blev ændret. Her kan man sige, at slaget det blev vundet. Men der er stadigvæk en meget, meget stor opgave i at sikre uddannelsens fundament her på Djursland. Det kommer vi til at arbejde benhårdt på sammen med Københavns Universitet på at sikre her i 2024 og fremover. Samlet set har 2023 været et år, hvor vi sammen har navigeret gennem modgang og samtidig har husket at fejre vores triumfer. Og dem har der heldigvis været rigtig mange af. Det går nemlig godt i Norddjurs Kommune. I 2024 der skal vi fortsætte den udvikling, for selvom det går godt, så er der stadigvæk nok at tage fat på. Vi skal have fokus på at konsolidere det gode, vi har oplevet. Vi skal bygge videre på vores succeser. Og så skal vi samtidig tage hånd om de områder, hvor der stadigvæk er brug for forbedringer. Vi skal arbejde videre med vores fælles mål om at skabe et sted, hvor alle kan trives. Et sted, hvor vores børn kan vokse op i trygge og inspirerende omgivelser, hvor vores ældre kan nyde livskvalitet og respekt, og hvor vi alle finder mening, vi finder fællesskab og vi finder glæde. Og for at sikre det, så har vi i Norddjurs en række forskellige fokusområder. Uddannelse. Det er afgørende, at vi kan fastholde og tiltrække talenter til vores område. Og derfor så har vi aktive partnerskaber med uddannelsesinstitutioner, som vi heldigvis allerede ser frugterne af. Aarhus Universitet, Københavns Universitet, som jeg har nævnt tidligere, og VIA University College har alle aktiviteter her i vores kommuner, og vi har fokus på de uddannelser, der findes, og vi har også fokus på de uddannelser, vi gerne vil tiltrække. Uddannelse er udgangspunktet for udvikling. Infrastruktur. Det skal være nemt at komme til, det skal være nemt at komme fra, og det skal være nemt at komme rundt på Djursland. Derfor så arbejder vi benhårdt sammen med andre gode kræfter på at trække infrastrukturinvesteringer til Djursland. Det arbejde det fortsætter også i 2024. Turisme. Turisme spiller en væsentlig rolle for en kommune som vores, og derfor så støtter vi op om større events og større initiativer, så vi fortsætter udviklingen som en succesfuld turistdestination. Et eksempel på det er genoplivningen af Fjellerup Strandliv og den generelle udvikling af Fjellerup som destination. Turismen har det godt på Djursland. Klima. Klimaforandringer, de er her, og de bringer en masse udfordringer med sig. Norddjurs er faktisk en af de mest udsatte kommuner, og derfor så er vi engageret lokalt, nationalt og internationalt i arbejdet med klimaforandringerne. Lokalt har vi vedtaget en klimaplan, som på langt sigt skaber en klimarobust kommune, og på kort sigt så arbejder vi med at afbøde skaderne fra de mange oversvømmelser, vi desværre allerede ser. Derfor har vi lavet en plan for klimasikring af Allingåbro og af Grenaa. Det er tungt økonomisk, og derfor så arbejder vi på nationalt at få noget støtte til det. Vi har netop modtaget 12,2 millioner kroner fra en national pulje til sikringen af Grenaa, og vi fortsætter arbejdet med at skabe finansiering til projekterne i 2024 og fremad. Sidst men ikke mindst på klimaområdet, så giver vi inspiration til resten af verden, og vi modtager også inspiration fra resten af verden. Jeg havde selv fornøjelsen af at deltage i COP28 her i starten af december, hvor hele verden var samlet for at diskutere og inspirere hinanden i arbejdet med at sikre os mod klimaforandringerne. Jeg er stolt af på Norddjurs' vegne at kunne byde ind på den internationale scene med de erfaringer, vi har, så vi bidrager til klimaet på vores alle fælles klode. Det var blot nogle af de ting, der har fyldt i 2023 og kommer til at fylde i 2024. Mange af tingene er forudsætninger for vores fælles trygge hverdag, men vigtigst er, at vi fortsætter med at styrke vores fællesskab. Sammen så vil vi alle sammen en kommune i udvikling. En kommune, hvor alle stemmer bliver hørt, og hvor vi står sammen om at løfte hinanden. Som kommune, der skal vi lytte, vi skal handle, og vi skal levere. Det er ikke nok med flotte målsætninger og flotte planer. De skal omsættes til virkelighed, hvis det skal batte noget.
Det er og bliver fortsat den røde tråd i mit arbejde som borgmester sammen med vores kommunalbestyrelse. Men som kommune, der skal vi også være ærlige. Vi skal være ærlige om muligheder og begrænsninger. Det er nødvendigt, hvis vi skal finde fælles løsninger. Og løsninger, dem finder vi gennem dialog. Og en åben og ærlig dialog, det er det, der skaber gensidig forståelse og gensidig respekt for hinanden. Lad os derfor byde det kommende år velkommen med optimisme og en stærk vilje til sammen at gøre en forskel. Lad os forpligte os til at arbejde engageret for vores fælles bedste. Jeg ønsker jer alle sammen et godt nytår og ser frem til endnu et år med samarbejde, udvikling og fællesskab. Og så er der vist ikke andet at sige skål og godt nytår.